Ja. Ja. Jeg bliver lidt nervøs. Du ved, den der tale, den kan jeg godt blive lidt nervøs over, så... Og jeg kan også godt mærke, at jeg har fået lidt dårligt mave. Det er nok på grund af de der, du ved, de der rejer der. Ja, vi fik i går, du ved. Næste gang tror jeg, så jeg laver dem selv. Ja. Jamen, vi ses. Ja, hej. Hej, hej. Jeg elsker dig, mor. Få lige den her på. Tak, her. Jeg er altså ikke vant til at stå foran så mange mennesker, men lad os komme i gang. Tak skal I have. Mange tak skal I have. Flyt lige. Yes. Yes. Endelig klar. Jeg skal ikke gå derind. Nå ja, hej, tak for i dag. Det er hyggeligt, at I måtte komme. Ja. Vi ses. Hej.